dejligt. Hvor er du god til at svømme. Du er så dygtig svømmer. Du er sådan en dygtig svømmer. Den her vej. Ja, den her. Louis, omkring. Sådan. Og er du god. Ja. Kom så med den der. Super. Du får nogle stærke muskler. Ja, du får nogle stærke muskler. Omkring. Super. Du er så smuk, når du svømmer. Super. Ja, kom op.